Voilà. Så er næste punkt. Sådan set bare en sags efterretning. Det er vedrørende reglerne om valgbarhed på grund af straf i den kommunale valglov. Og det er et punkt, som jeg også er anbefalet fra økonomi- og planudvalget. Det er et orienteringsbrev fra økonomi- og indenrigsministeren om vedrørende valgregler, at hvis man er straffet, der har tidligere været et valgbarhedsnævn, som har eksisteret i over 50 år, og det er nu nedlagt til fordel for nogle lovfæstede objektive kriterier for, hvornår man kan vælges til kommunalbestyrelsen eller regionen på grund af straf. Mm-hmm.